Jonas y el peine. Sky y Soma para Imposta y que justo se hace el vídeo. Siden da, så har jeg kommet igennem, så er jeg kommet igennem Kroatien igen, og så kom jeg til Montenegro, og nu er jeg kommet til Albanien. Og det var, nu er vi så kommet her, og her så er vi lige ved at lære noget historie. Og det her har været et sted, hvor at nogle der hedder Tore, det er sådan nogle mennesker, der kæmper mod dyr for romertiden, og nu, og det, så er der en bymur der, som der også er fundet, tænker jeg. Ja. Og så er de også begyndt at finde alle ting herovre, som for romertiden af. Og det blev bygget i år 100, og her kan, over på den her arena, kan der være 15.000-20.000 tilskuere. Herovre kan I se, derovre, der er der en moské, og i Albanien er der 60% muslimer. Her i Albanien bor der 3 millioner mennesker, befolkning. Mange af vejene her i Albanien er rigtig dårlige, altså dem vi har cyklet på, og folk her i landet, når, hvis man bare sidder, er det rigtig tit venlige, og så siger de hej, og så vinker de til en og råber, hej, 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 hvor kommer I fra, og alt muligt, og de er rigtig venlige, og nogle af børnene, de løber endda efter os, at sige hej, men nu er jeg i Duas centrum i Duas. Det er her, og det er meget flot, at se her rundt om, og der er vandfald der, eller springvand. Og så derovre, der er ligesom rådhuset, ligesom i Odense. Så er der også rådhuset på rådhuspladsen på måde her, hvor folk de kommer og kigger om aftenen. Så kan jeg lige hurtigt vise jer, hvordan det ser ud om aftenen.